Så er det jul igen, og derfor vil jeg gerne udnytte muligheden til at ønske jer glædelig jul. Det betyder også, at 2018 er ved at slut, og vi går 2019 imod. Og der glæder mig til en masse god klinik til dyrklodspringen i, og jeg håber, at vi ses. Så glædelig jul og godt nytår!